Hej alle sammen. Jeg vil starte med Get to Know Me Tech, for jeg tænkte, det var meget godt at starte med Get to Know Me Tech. Og jeg har spørgsmålene her på min computer. Og der vil stå mere om mig i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg selvfølgelig at få abonnenter og kommentarer og likes. Altid husk at thumbs up. Og der vil komme DIYs og alt sådan ting. Det der normalt er. Så synes jeg bare, at vi skal tage at komme i gang. Har du et mellemnavn? Ja, jeg hedder Mørk. Hvad er dit yndlingsfag i skolen? Frikvarter. Hvad er din yndlingsdrik? Nogle gange vand, det kommer sådan an på, hvad det er til. Din yndlingssang i øjeblikket? Jeg tror den er Body if you close your eyes. Hvad vil du kalde dine børn? Jeg ved ikke, hvad jeg får, men... det var det. Hvis det bliver en pige, så skulle den hedde Silje eller Silja. Og hvis jeg får en dreng, så skulle det nok være William. Eller Sebastian. Hvad går du til af sport? Jeg går til springgymnastik. Hvad er din yndlingsbog? Vildheks. Den der Vildheks-serie. Hvad er din yndlingsfarve? Grøn og lilla og hvid. Dit yndlingsdyr? En bøffel. Hvad er din yndlingsparfume? Jeg prøver ikke parfume, jeg har ikke nogen. Men jeg synes, Marc Jacobs, den er god. Den der med masser af blomster på, jeg kan ikke huske den her. Eller om det var Marc Jacobs. Hvad er din yndlingsferie? Sommerferie. Er du gået ud af skolen? Niks. Jeg går i 5. Skal til i 6. Har du været ude af Danmark? Yep, og jeg elsker at rejse. Snakker du andre sprog end dansk? Nej. Har du nogen søskende? Jeg har en halvstodsøster, en lillebror og en lillesøster. Din yndlingsbutik? The Body Shop og H&M. Yndlingsrestaurant? Der ligger en god en i Frankrig, jeg kan huske, hvad det hedder. Og så er der en kinesisk restaurant, jeg kan ikke helt huske, hvad den hedder. Kan du lide skolen? Det kommer an på, hvad vi laver. Hvem er dit yndlings YouTuber? Annie Jensen og Christine Slot, tror jeg. Hvad er din yndlingsfilm? Hobbiten. Klart. Hobbiten, thumbs up for den. Hvad er din yndlings-tv-serie? Jeg har ikke rigtig nogen tv-serie. Jeg ser ikke rigtig sådan en serie eller sådan noget. Windows eller Apple? Apple. Hvad for en mobil har du? iPhone 5S i sølv. Ja. Hvor høj er du? 1,57 tror jeg. Har du nogen kæledyr? En kanin og nogle fisk ude i sådan en dam ude i haven. Men ja, det var så alt for min video, og jeg håber selvfølgelig, I kunne lide den. Så husk at like, abonnere og kommentere. Og jeg håber, der er nok, eller sådan fint lys, og det er et fint sted, jeg sidder. Jeg sidder på sådan en stol med en computer foran, hvor det står på sådan nogle kasser. Og der vil nok komme sådan udenfor, når jeg har fået lavet et nyt værelse, og DIYs, og så videre. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!